alle sammen. Jeg skal prøve at ligne Voldemorts ulækre søster. Nu begynder jeg. Jeg starter med at bruge sådan den her farve. Lyserød-agtig. Eller den er lyserød. Så finder jeg det lidt. Se et spejl. Jo, kan vi lidt for tæt på. Kan du lige sige hej igen? Hej alle sammen igen. Hvor er min pensel af? Så bruger jeg sådan denne her. Der er ikke så meget tilbage. Men hvad for en? Nå, den. Denne her. Hvad skal du bruge den til? Så med det her på øjenbrynene. Der kommer ikke så meget farve, men det gør, så det bliver sådan lidt mere heste. Okay, grunden til, at vi har sådan noget kostume på til. Jeg mener, jeg skulle være en brudpige. Men det er fordi, det er fastelavn. Det er jo fastelavn i dag, og man skal jo klæde sig ud, så søndag fastelavn, og nu vil jeg bare gerne være Voldemort lidt. Jeg kan også mange andre ting, hvis jeg har lyst, men lige nu gør jeg bare godt lige være Voldemort. Og så tager man denne her, og tager den her sorte. Til hvad? Til at putte under øjnene her. Hold da. Tippit! Så kommer jeg til at være en rigtig Voldemort, og fedt sviger lidt. Og så for det ikke kommer ind i øjnene. Det sviger. Se, så har jeg den. Så skal jeg bruge denne her slags farve. Jeg ved ikke lige, hvad for en farve det er. Det er brun. Brun, ja. Den bruger jeg så til at putte ovenpå her. Ja, så skal jeg bruge sending her. Af dem her. Jeg får en pensel, den her. Og så dypper jeg den her. Den her. Ud af her. Så tager jeg den her på den her. Den er rigtig våd. Skal det til det af. Undskyld. Men det jeg gør lige hurtigt. Undskyld, jeg skal lige hurtigt. Jeg skal lige tage lidt ud med hænderne. Ja, nu har jeg gjort det. Og så 4, 5. Så er nået til der, hvor vi skal gøre, så vi jeg ligner Voldemort. Så tager jeg den her hvid og tager den oven på næsen, sådan her. Så det skal lige, hun ikke har nogen næse rigtig. Ja. Kun næse på. Vent lige. Stiller den lige hurtigt her. Undskyld mig. Det må ikke falde godt. Så kig ind i kameraet. Så får den ikke falde. Og
så tager jeg den her sorte. Ja. Og så laver jeg så sådan nogle der. Ja, og så nu er jeg færdig. Så skal jeg have den her på. Prøv at kigge i kameraet. Okay, jeg skal lige have hjælpe hende lidt. Okay, se, det er jo meningen, hun skal have en flad næse. Og kigge ind i kameraet. Hej alle sammen. Hej.